alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg havde fødselsdag i går, ikke? Og der fik jeg at gå på Hero 9. Så det er det, jeg filmer på lige nu. Jeg skal bare prøve at filme helt flot på det. Jeg vil forsøge på en... Bare igen, man kan ikke rigtig se det til godt i sidste klip. Jeg kan ikke overtale, at hvis der er det muligt at snøbe uden at den blå, så den næste bare kan komme til sådan direkte. Ja. Så vi skal vente på den anden og komme helt tilbage igen. Ja. Skal jeg nok steppe op? Jeg prøver på en... Her kan vi swip op på stairwoppet, og så en backflip på boksen. Åh, hvor vel den er. Jeg ramte GoPro'et midt af. Jeg prøver en reverse kickless, og så en... Det ved jeg ikke på boksen. Et eller andet. Nej, jeg har det. Finger whip op af step-up'et, og så helt skægges på boksen. Malte, hvad siger du til en port whip op af step-up? Og en og så ikke noget over boksen. Hey, jeg kan bruge en flare. Bang. Jeg kan bruge en flare med den her. Bang. Okay, bang. Bang. Flare først. Okay. Jeg ved ikke hvilken en. Den der nu. Why not? Så er det one up. Brug en flare. Åh, forresten jeg også får underpads. De andre faktisk er lidt store. Jeg faldt vores på dem her tidligere, der er ikke rigtig sket noget. Det der, jeg ved ikke om man kan se det, det har altid været der. Hvad? Den er fra Fuse, den er Jonsson har. Jeg spurgte dem bare, hvilken nogen han havde, og sagde den her artikel. Ja! Jeg prøver at brede dobbelt igen. Jeg går lige ned og filmer. Nå. Hvad fanden var det? Jeg stod med sortum. Jeg skal øve mig i min kickless spinati, altså nogle combos. Så jeg starter ud med en kickless spinati. Hvor? Åh, man kan bare overhovedet ikke se mig, der er virkelig mørkt. What the fuck? Okay, det er det bedre. Okay. Nå, nu er det bare mørkt. Sådan er den her vej. Game of footplane. Hvad? Game of footplane. Mig og Maui. Hvad har vi lavet? Okay, jeg havde et eller andet mærkeligt til før. Og nu bør det mærke at se lidt lys ud, så det er godt. Oh, den er bare lækker at lave den der, så du? Ja. Oh. Okay, jeg stiller lige kameraet.
2000 years later. Jeg prøver en Red Bull and Heat-kikkels. I går den før, men ikke til at lukke den, så. Nu vil jeg køre noget bank. Det er altid hyggeligt. Oh, shit! Heat-kikkels på bank. Og det var ikke nemt. Jeg prøver lige tre tricks mere oppe i banken. Og så vil jeg prøve en flare på stripper på landingen. Lige at jeg prøver en Whipgun Kickless, så simpelthen kan det. Det går det første try i et train sammen med en. For en uge siden, sikkert, så. Prøv igen. Oh god. Sparket lidt for hårdt. Okay, vi prøver igen. Sådan her, faktisk. Åh. Oh. Sikker. Åh oh, nej, jeg nåede det. Sådan her. Hvad siger du til en quad whip? Okay, jeg er med. Jeg er med. Jeg prøver at lave en triple heel. Lad os prøve at triple heel og se hvordan det går. Alright, det gik meget godt. Og nu til flare på den her. Jeg stiller bare go på et sted. Den her. Jeg håber at man kan se. Simon er lad sig tage hjem nu. Simon! Okay, er det nu vi skal lave bangers? Ej, det er alt for træt til. Oh my god. Okay, jeg filmer bare videre, når der skal. Hvorfor er jeg helt ude siden? Nå, I filmer bare videre, når der skal.